Bliver du vildt at tage billeder op? Når vi letter? Nej. Okay, så kommer den her. Nej. Jeg ser, vi lader nu vender de lige dernede, og så flyver de opad. Jeg håber, jeg skulle. Jeg håber, jeg skulle. Ja, den kan. Ja, nu må de til at se bilen. Nej, så var Per han med, hvis ikke de når der kommer op, så tror han ikke, der bliver noget at køre af. Ja. Ja, Thomas har sagt, hvis vi først skal til at finde ud af, om den kommer op, og vi skal til i bil, så tror jeg ikke, det bliver nødvendigt med bil, hvis ikke den kommer op. Det så vender han dernede, så kommer han tilbage igen. Så begynder han at speede op, Vilas. Det er da fint vejr til. Og der er også det vind der, han mente der. Det er dygtigt, ej, jeg vil ikke have det krav. Nej, for det er så er du så fræk. Du er frækkert. Hør, nu speeder han op dernede. Vilas, prøv at kigge. Jeg tror, det er lige her omkring de. Så er de op. Man kan slet ikke rigtig se. Jeg kan ikke se på skærmen, hvor den er. Så det kunne jeg også godt sætte fra. Det lykkedes. Ja. Det skal ikke op.